De er meget langt fremme nu. Hvad? De er meget langt fremme. Ja, det er også perfekt. Det er næsten taget 1 minut op nu. Ja? Det er næsten taget 1 minut op. Ja. Det er der. Ja, jeg fandt det så. Der har du også se, så får du dine... Så får du dine ben næsten der. Ja. Du skal lige pushe den. Du skal lige pushe den der bremse i. Den er pushet der. Ja. Ja. Bremsen, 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 bremsen. Ja, fast. Så bremser vi lidt. Så slipper vi. Nå. Der står bremsen fremme. Der står bremsen. Hvad siger du? Der står bremsen. Ja. Fed tur lige her. Ja. Jeg finder lige kun den her på kamera. Ja. YouTube. Ja. Der er så slip. Kommer kameraet her lige med, tror jeg. Så er du klar til at gøre det? Nej, det er ikke her. Jo, det er jeg. Godt. Så slipper vi her. What the? Og her der skal du bremse før, ikke? Skal vi heldigvis Ja, ikke det er fremme, det er fremme. Nå ja, det var... Der bremser vi jo før, fordi de der kører til fucking langsomt. Ikke? Ja. Ej, nu er det nu, hvor vi skal køre langsomt, er det? Det var en lille kurve der. Først til, når vi skal køre langsomt, her skulle du også køre langsomt, ikke? Ja. På grund af de der. Se, de